det svar, ministeren giver. Og hvorfor gør jeg det? Jo, fordi ministerens legekammerat hos de radikale, det er jo dem, man skal lave finanslov med lige om lidt, og finde ud af, hvilke ressourcer, der skal være til politiet osv., har jo gjort det klart, at man opfatter de stramninger, vi har lavet på meldepligten, som ren symbolpolitik. Altså, Andreas Steenberg har på de radikales vegne sagt, det her burde aldrig være sket. Man har indført en masse stramninger af symbolsk karakter. Citat slut. Det er dem, som man lige om lidt skal lave finanslovsaftale med. Hvis ikke vi har en rimelig fælles forståelse, vi der stemt for de her stramninger af, de faktisk skaber mere tryghed, er en fordel for os, så kan man jo risikere, at regeringen pludselig sidder bag nedrullede gardiner over i Finansministeriet på et eller andet tidspunkt her i efteråret og begynder at lempe på de her ting, for på den måde at skaffe måske andre vilkår hos politiet eller lignende, men til jo utryghed til følge for lokalbefolkningen. Hvad er ministerens svar på det? Ministeren? Jamen, jeg vil starte med at slå fast med 7-tommer, så vi kommer ikke til at lempe på det her. Der skal ikke være mindre kontrol med det her område. Vores problem er jo, at der er for mange mennesker i udsendelsespositionen. Som jeg fortalte her, Christian Thulesen Dahls partifælde, fru Pia Kærsgaard lige før, så koster det 300.000 kroner om året per person på Kærsgaard. Mennesker, der ikke har brug for beskyttelse. Det er jo ikke til at holde ud og være i, at vi skal bruge så mange penge på det. Tænk, hvis mine børn i den danske folkeskole fik lige så mange penge med. Det ville være guldhaner i første klasse. Så vores problem her er, at vi ikke lykkes med vores politik. Der er for mange, der stadig opholder sig i det danske samfund, selvom de skal rejse ud. Der var 250 på Kærsødegård normalt. Sidst jeg besøgte for et par uger siden, sagde de, at det var 200. Jeg spurgte, hvor er de sidste 50? Er de i spjættet? Og der blev sådan nikket lidt forsigtigt omkring bordet. Så selvfølgelig har det haft betydning, at vi har gennemført det her. Jeg kan bare ikke med ministeriet i ryggen sige, at ikke nu i hvert fald, at det har haft betydning for trygheden. Jeg kan se på nogle tal fra juli, august og september. Jeg kan godt se, at der er et fald, men om det er signifikant, ja, jeg kan sige, at det betyder, på grund af det, det tør jeg ikke sige. Ministeren skal også overholde halv minut. Jeg ved godt, det er svært. Mange oplysninger.